Tillykke med fremgangen på jeres vælgererklæringer. Tillykke med fremgangen på jeres vælgererklæringer. Det ser godt ud, Lars Løkke. Lars Løkke, aftalen med World Economic Forum var du jo med til. Aftalen med World Economic Forum var du jo med til. Det er en fin aftale. Det er en, du er stolt af. Vi var faktisk det første nation i verden, som indgik sådan en aftale med World Economic Forum, sådan, som jeg forstår det. Jeg har fået meget pænt fat i den der aftale. Altså, ja, vi, det, jeg læser på nettet, ja, det er helt syret. Alt, hvad du læser på nettet, er helt syret. Nej, det er alt, hvad jeg læser på nettet, men det der med, at vi skulle have solgt Danmark, og man ikke må have privat ejendomsret efter 30 år, ja. Det er ikke gang. Altså ved du, at World Economic Forum, de har lavet den her event 201, og de nu også har lavet den her event, som hedder Cyber Polygon, hvor de forudser de cyberangreb, som der... Prøv lige ja. Jeg kan bare sige, helt stilt færdigt, for jeg selv har lavet et aftale, at hver gang jeg laver noget på Facebook, og I skriver alle de der konspirationsteoretiske op, at vi har solgt Danmark og sådan noget, det er det mest gakket, jeg nogensinde har set, der okay. Med faktisk at gøre, men det tager okay. Er det også en konspiration, at vi mangler 1000 milliarder kroner på statsbudgettet i 2020? Er det også en konspiration, Lars? Lars, omkring vores statsminister, og nu er det jo hende, som du overlod nøglerne til. Hun er jo medlem af en frimurerloge, og blev det 8 måneder, inden hun blev statsminister. En loge, som dronning også, det står på hendes CV. Christian den 4. slag hedder logen. Jo, det står på hendes CV. Regeringen.dk, side 5 i hendes CV. Christian Fjerdslag. Og dronningen. Og kronprins Frederik er også medlem. Hvorfor siger du nej, nej, nej? Det er fakta. Det er fakta. Lars, for helvede. Det er fakta, det her. Hvorfor siger du nej? Du kan gå ind og undersøge det selv. Du kan tage din smart... Du har en smartphone. Du går ind på regeringen.dk, find hendes CV. Christian Fjerdslag. Det står på side 5 i hendes CV. What is your name? Jeg hedder Lars Løkke Rasmussen, og er løsgænger i Folketinget. That's a made-up name.